Så, jeg har ikke set banen endnu. Er I klar til at se den? Han ordnede den i går aftes. Sen eftermiddag hedder det. Er I klar? Og også bane. Hvor der er vilje. Er der vej? Voila! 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 Hvad siger I så? Hvad? Man kan, hvad man vil. Puha, jeg puster også lidt over det. Den er lidt tung på mig her. Hallo, hallo, hvad? Kom an, kom an. Ninja har handlet. Gør noget, så sker der noget.